Hej, det er Frederiksens Rainbow Looms, og i dag vil jeg lave en lille hotdog af Rainbow Loom. Og det er Benice, der har lavet den her. Og så tænker jeg, sådan en vil jeg også gerne lave. Så det viser jeg i dag. Og det, jeg skal bruge, det er mit bræt. Et bræt med forskudt udstilling. Så skal jeg bruge min pen. Og så skal jeg bruge 12 røde til pølsen. Og 32 gule til brødet. Okay, så jeg starter med pølsen. Tager jeg 2 røde elastikker. Og sætter fra her til her i midten, fra første til anden pind. Så tager jeg 2 røde til, og sætter fra her til her. Og så tager jeg 2 røde til, og sætter nedenunder den her. Og 2 røde til, igen ned i midterrækken. Og igen tager jeg 2 røde til. Og igen 2 røde til. Og en sidste gang 2 røde til. Og her til her. Så I er gået 7 gange ned i midten med 2 røde stikker i gangen. Okay, så laver jeg brødet. Tager jeg 2 røde stikker. Og så starter jeg her ved anden pind i midterrækken. Ikke den første, men anden. Og kan skråt ud til højre. Med 2 røde stikker. Så tager jeg 2 til, og går ned i højre række, og igen 2 gule til, og går ned, og igen tager jeg 2 gule til, og går ned, og en sidste gang går jeg 2, tager 2 gule og går 1 ned. Så tager jeg 2 gule mere, og den her gang går jeg skråt ind mod midten, så den slutter her. Ved anden pind, hvor der pølsen er. Okay, samme gør jeg den anden side. Jeg tager 2 gule, og sætter fra anden pind i venstre række og ind til midterpinden. Sådan, så den sidder sammen med den her. Nu tager vi 2 gule til, og så går vi 4 sæt nedad. Så 1, 2, 3, og 4. Og så går skråt ind mod midten med 2 gule elastikker. Sådan der. Okay, så tager jeg 1 rød elastik. Og så laver jeg 4 løkker på den pind her. Så jeg sætter min røde elastik på. Drejer. Og sætter på. Drejer og sætter på. Og igen drejer og sætter på. Så der er 4 løkker på den pind her. Med en elastik. Okay. Så tager jeg 1 gul elastik mere. Og sætter rundt i en trekant, kun en, i de 3 pinde her. Der er under de 3 pinde. Sådan der. Tredje pind i rækken. Så tager jeg 1 rød elastik mere. Rundt i en trekant i de 3 pinde her. Og igen rundt i de 3 her. Okay. Så tager vi vores pind. Okay, hvis vi kun bruge 17 til brødet, der er mig, der har sat forkert. Okay, vi har de 4 løkker her i den pind her. Dem skubber vi tilbage og går om bagved. Og griber de 2 røde, de stikker, som vi lukker op her til i midten. Her tager vi de 2 øverste gule de stikker her, som gerne skal gå til venstre. Og jeg sætter dem på venstre pind. Og igen går vi ned i. Og tager de 2 gule de stikker, der går til højre. Så går vi ned igen og griber de 2 røde stikker som er pølsen. Og nu går lige frem. Og igen går vi ned. Og vi tager de 2 røde til pølsen. Og igen. Og nu går op til næste pind. Træk op til den oprindelige pind. Og det gør vi en sidste gang. Herop til. Ikke lume igen. Vi skal vente til, at vi har de 2 gule stikker lumet herop skråt til. Så går vi ned i højre række. Og skubber de her gule stikker her tilbage. Griber de 2 nederste gule elastikker til brødet, og lukker op på næste pind. Nu skubber vi den her trekant elastik tilbage hernede fra. Og griber de 2 gule elastikker, og lukker op til næste pind. Og det gør vi igen. Skubber trekant elastikken tilbage. Griber de 2 gule elastikker. Sådan der. Lukker op på næste pind. Og det gør jeg igen. Sådan der. Så går jeg ned her. Og tager de 2 elastikker,
som går skråt imod midten. Selvom det er. Okay, det samme gør jeg den anden side. Går om bagved dem her. Griber de to gule elastikker til brød og lummer lige op. Skubber trekant elastikken tilbage. Griber de to nederste gule og trækker op på næste pind. Og igen skubber trekant elastikken tilbage og lummer frem mod næste pind. Okay, og igen en sidste gang. Og det er kun en elastik med. Sådan der. Og den her gang går jeg ned her og griber de to gule. Og så skal lumme skråt ind mod midten. Og det gør jeg så. Så går jeg ned i her. Skubber alle elastikkerne tilbage fra brødet og pølsen. Så griber jeg de to allernederste røde elastikker. Og lummer dem frem inden til gang. Så stikker jeg pinden ned igennem alle de lykker, der er her. Og tager min sidste røde elastik ud ved spidsen af pinden. Og trækker den igennem alle lykkerne her. En sidste pind. Så har vi to lykker her. Vi tager den bagerste op ud på pinden. Sådan her. Og strammer til. Okay, vi har nu brugt 17 gule elastikker. Og vi skal bruge 3 til at samle brødet. Sådan, så pølsen ligger lidt mere i. Det er lige spike gjort. Okay. Så går vi ned i her og løfter af. Og går ned i her og løfter af. Og så hiver vi den af resten af vejen. Sådan der. Så har vi noget, hvor man kan se pølsen på begge sider. Og det er det, jeg godt lige vil rette. Sådan så det ser sådan her ud. Sådan så brødet rent faktisk ligger i, og lukket pølsen ligger i. Så der vender vi den om her. Og tager det par, som vi bare synes ligner, ligger i midten. Tager bare sådan et par. Der er sådan er nogenlunde inde i midten. Jeg kan fat i dem alle sammen. Her. Så ser det sådan her ud. Så tager vi en af vores gule elastikker ud på spidsen af pinden. Og så hiver vi dem her ud over. Og trækker den igennem. Sådan der. Og samler den anden ende. Og tager den bagerste foran den forreste. Og strammer. Okay. Så kan jeg... Hvis den stadig ikke er meget åben her ude i kanterne, så skal jeg gøre det samme ude i kanterne. Men jeg synes, det er godt nok lukket, så det gør jeg ikke. Jeg stikker bare lige pinden ned igennem her. Og hiver den gule elastik lidt igennem, for den bliver lidt mere gemt. Og så har vi en lækker hotdog. Tak fordi I så med. Hej hej.